Ja, det er Michael. Nå, så er jeg tilbage til at filme den næste video. Jeg havde jo egentlig snakket lidt om, om hvorvidt jeg ville komme til at filme den der fake video. I, øhm Ja, i den næste gang her, jeg filmede ikke. Men ved I hvad? Jeg tænker faktisk ikke, det er nødvendigt at filme nogen fake video. For jeg tror allerede, I godt ved, hvordan man faker det her med fri energy. Ikke? Jeg tror allerede, I godt I ved det. Det vi så skal snakke om nu, det er loven om tiltrækning Fordi at Nu skal jeg lige holde min Pepsi, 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 pepsi Arh. Nå øhm, Vi skal snakke lidt omkring det her med loven om tiltrækning Og hvordan det kan spille ind på fri energikredse øhm, Ja, altså jeg tror, på og grund, så tror jeg rent faktisk, den første af de her øh, kredsløb her, det er simpelthen snyd. Det er simpelthen nogen, der har lavet en eller anden øh, joke, praktikal joke, inde på internettet, ikke? Øhm. Ja, de har simpelthen lavet en praktikal joke omkring det der med loven om tiltrækning. Øh. Men... Det der så sker, når der er tilstrækkeligt mange, der tror på, at der findes de her kredsløb her. Det der så sker, det er rent faktisk, at kredsløbene begynder at virke. Og hvorfor begynder de at virke og producere strøm, eller opføre sig mærkeligt, så man ikke kan forklare det? Jamen det skyldes simpelthen, at folk, folk, omkring de her kredsløb, de begynder at ændre bevidsthed. Og når man ændrer bevidsthed, ikke? når man simpelthen ændrer bevidsthed, så vil fysikkens lov i spils domfang også begyndt at øh, afspejle det. Vi har jo nogle fænomener, der kaldes kvantemekanisk sammenfiltring, ikke? Man kan godt forestille sig, at der er en kabinatsresonator, fordi ham, der har bygget den, har så stærk tro på, at det virker. Altså, så kommer en anden energikilde, for eksempel fra solen af, hvor der er nogle molekyler eller nogle atomer inde i solen, der sammenfiltrer sig med atomerne inde i kabernatseresonatoren. Måske i lysbuen, ikke? Som så gør kabernatseresonatoren rent faktisk. Hvad skal jeg sige ikke? At kabernatseresonatoren rent faktisk begynder at få strøm fra solen, eller energi fra solen til sin proces, fordi du har sammenfiltret det med din tro. Det er jo selvfølgelig den ene måde, jeg tænker, det virker på. Den er jo lidt flyvst, den der tanke der, men den er faktisk ikke særlig meget forkert i forhold til loven om tiltrækning. Den anden tanke omkring kabanazeresonatoren, er jo selvfølgelig, op i knisttablet, der lige så snart du øh, laver en lysbue, så trækker du nemlig, øh, så dannes der nemlig fra ild til ozon, og ozon, det er tre ildatomer. Et molekyl ilt, som vi kender det her på jorden, det er kun to ildmolekyler. Um, eller to ildatomer, ikke. Så det betyder altså, at du rent faktisk laver en eller anden slags fusion. Øh, eller ikke fusion, en eller anden forbrænding, når du laver den her lysbue. Um, og den forbrænding må så på en eller anden måde producere et eller andet overskud af energi. Det skal jeg ikke forholde mig til. Men det ville give rigtig god mening, hvis det var sådan, det foregik. Så vil jeg selvfølgelig diskutere om kovret, eller materialerne, som afgiver de her lydspure, de rent faktisk øh, også har noget at sige i det her. Fordi at rent faktisk, når jeg ser de fleste kabernatsresonater, så er det rent faktisk kovret. Øh, pinden der er sat op mod hinanden som knisttab, og ikke et tændrør som jeg har brugt det betyder selvfølgelig at vi skal have testet det med kover også på et eller andet tidspunkt så jeg kan finde ud af om det virker eller ikke virker ordentligt om den teori kan bandelyses. Fordi helt sikkert, når du brænder noget af, øh, f.eks. for eksempel strøm af, så det laver ozon, Jamen, så frigiver man nemlig energi. Og jeg er ret sikker på. Men hvor meget der var lidt, det ved jeg ikke. Øh, så det er altså de to fremherskende teorier, jeg har omkring kabernatsresonatorerne. Hvorfor det måske virker, og hvorfor det måske ikke virker lige så godt for alle. Det jeg så vil snakke i den her video om, det er det forsøg, jeg vil lave, hvor jeg jo prøver at undgå at bruge strøm, fordi jeg risikerer, at alle andre begynder at efterligne det, og så risikerer at få nogle drab over fingrene. Det er ikke så godt vel. Så lad os prøve at lave et andet forsøg, jeg egentlig har gået og tænkt lidt over. Hvad nu, hvis den her kapanalte-resonance i stedet for at tiltrække strøm og energi, tiltrækker penge, rigdom og succes, ikke? Sådan lidt mere abstrakt så Kunne man forestille sig det? Ja, det kunne man. Øhm, og jeg har rent faktisk en teori om, hvordan jeg skal gøre det, sådan at jeg rent faktisk skal tiltrække rigdom med en kapanalsresonator. Som så ikke er en kapanalsresonator længere, så er det simpelthen bare en artefakt, eller en blessing i sagens natur. Altså en relikvie, som så rent faktisk er rigtig, rigtig kraftfuld. Øhm. Den del vil jeg jo selvfølgelig prøve at gå ind i øhm, på et eller andet tidspunkt. Nu har jeg kun købt det nye testamente. Jeg har ikke købt det gamle testamente, hvor der er det der med, med pakkensak og sådan noget. Så det, det, den kunne jeg ikke finde op på det bogudsalt der. Så den, øhm, den gad jeg ikke at købe efter. Men det nye testamente har jeg købt... Og der er en masse af de der inskriptioner, som jeg kalder det, de her vers, der er i det nye testamente, som jeg jo helt sikkert kan genkende et eller andet loven om tiltrækning i. Men det er ikke mit job at tyde Bibelen mere, i, mere, mere end i det omfang, det kræves for, jeg kan manifestere rigtigt. Øh, I stedet for at høre det fra alle mulige andres munde, så hører jeg det fra min egen værelse, simpelthen at læse de her vers enkeltvis. I stedet for at læse hele historien i Bibelen, så læser jeg de her vers og sætninger enkeltvis, og så tager jeg dem ud, og så analyserer jeg, hvad betyder det her? Kan det have flere betydninger? Simpelthen. Det gør jeg selvfølgelig. Mm -hmm. Men, kunne man forestille sig, at alle de handlinger, folk de laver med kabinatsresonatoren, altså det der med de store nok når nogle når ledninger sammen, laver nogle væklinger, og, vikler frem og tilbage og bifalar og krydsvikler dem og med magneter med vikling rundt om og sådan noget. Kunne man forestille sig, at det er en skjult bøn rent faktisk? Er det er bønnen om, at det skal producere energi, det her? Fordi hvis det er det, så kan jeg meget, meget, meget nemt forklare, hvordan loven om tiltrækning spiller og hvorfor det sker så hurtigt, når de sætter strøm på. Jeg tror nemlig ikke, at du bare kan gå ud og købe en af deres lidt specielle Tesla Coils Og så virker den for dig Det kan du måske nok hvis du tror på det Men hvis du er skeptisk eller et eller andet i forvejen Så vil lortet ikke virke for dig Fordi jeg er ret sikker på at det er din tro der gør det Du skal bygge det her selv Fordi det du bygger dig og alle de her mærkelige tiltag Det er simpelthen skuld skjult bøn Til universet om at producere strøm Som så gør at øh, rent faktisk virker ikke? Og det vil jeg jo selvfølgelig prøve at efterprøve, øh, måske allerede efter den her video, men så i hvert fald på et tidspunkt efter videoen, om det bliver i dag eller i morgen, eller hvornår det gør, det ved jeg ikke. Men, jeg vil prøve at bygge en sammensætning af alle mulige forskellige ting, øh, og så simpelthen se, om jeg kan lave et eller andet boost i forhold til loven om tiltrækning med alle de ting, jeg sætter sammen. Hvis simpelthen at lave det nøgleri, den jeg laver, være det, der er bønden i det her tilfælde. Jeg vil selvfølgelig lige sige, at det er en omvej, det her. Det er simpelthen en omvej til at manifestere, kan jeg sige. Men rent faktisk, så vil jeg prøve at afprøve om den her omvej, den rent faktisk kan bruges til et eller andet. Altså jeg ved godt, at jeg har JHS 2-trins-manifestationen, som jeg har snakket så meget om på de andre videoer, ikke? Hvor der er, at du har to eller tre ønsker, hvor det ene ønske er kæmpestort, såsom et nyt job, ikke? For en arbejdsløs eller et øh, direktørjob for en hjemløs, ikke? Og som med hus over i Hellerup. Det kunne også være noget for JHS-metoden, ikke? Og så hvordan du tager to eller tre mindre ønsker og binder sammen med det her store ønske og så begynder at manifestere de små ønsker Og efter manifesterer manifestere det store ønske. Og måske oven i købet har et af de ønsker du allerede et af de små ønsker rent faktisk allerede har manifesteret sig og du så genbruger det lille ønske i den næste manifestation eller de to næste manifestationer ikke. Øhm, og på den måde opbygger loven om tiltrækning. Ikke? Det vil jeg jo selvfølgelig sige, det er jo rigeligt. Det er jo mere en rigeligt en omvej for at manifestere, fordi JHS-metoden trods alt ikke er den hurtigste metode. Altså, øh, sidste gang jeg, sidste gang jeg, det sidste projekt jeg færdiggjorde i 2015, 16 og 17 og 18 med JHS fældet ikke, og afsluttede formelt set i 2019. Sidste projekt der, og det var jo at blive elektriker på den ene eller den anden måde. Jamen det projekt, det er sådan set afsluttet, Um, og der kan man sige, at man, det har faktisk taget et år ekstra at manifestere kontra en direkte manifestation ved en almindelig visualisering eller lignende. Så det har rent faktisk taget et år ekstra at manifestere. Nu er jo så gået, og det har jeg jo nok regnet ud, af, at jeg går i gang med at bruge JHS-feltet igen. Men jeg er rent faktisk begyndt at opdage, at det her JHS-felt her, det er slet, slet ikke nødvendigt at bruge. Altså det er alt for kraftigt, det jeg har gået i gang med at bruge, men nu er det jo så lavt, så nu er jeg nødt til at bruge det, for at energien ikke håber sig op. Øhm, det er jo selvfølgelig et at jeg begynder at manifestere med JHS-feltet. Øhm, og det er allerede nu kan jeg se det mønster, der var i 2015, det her gentager sig, netop på grund af JHS-feltet. Øhm, øh det der er i det, JHS-feltet vil rent faktisk være langsommere end en direkte visualisering. Men til gengæld, så vil dit JHS-felt rent faktisk være nyttigt, fordi at det rent faktisk er egnet til at manifestere, selvom du har en masse modstand i dit liv omkring det her ønske. Det er jo helt klart, at en arbejdsløs, hvis det var sådan en, altså en arbejdsløs rent faktisk kan have svært ved at få job, hvis han er langtidsledig, men så bruger han simpelthen JHS-feltet, måske bruger en rigtig stor trækkraft for at få det job. Og det vil måske, det job han så vil manifestere, det vil måske ikke kunne manifestere som en almindelig visualisering, simpelthen fordi han ikke har nok tiltro på det, og ikke har nok ro til at gøre det. Men så kommer JHS-feltet jo selvfølgelig flyvende inden for højre, og det er jo selvfølgelig en metode, der tager et år længere end, end en almindelig manifestation, vi har taget. Men rent faktisk så gør JHS vel det, det, at manifestationen rent faktisk bliver fuldbyrdet. Og det er jo lige netop der, at jeg prøver at sige, at man altså, det er rent faktisk en rigtig kraftig metode, men den er ikke særlig effektiv, hvis du har andre alternativer. Derfor er JHS-metoden aldrig nogensinde det første valg, når du vælger en metode til at manifestere med. Altså, det er aldrig nogensinde det første valg i det her. Men hvis du ikke kan få manifesteret dit ønske, det er et job eller et eller andet stort, så er du altså nødt til at bruge det, hvad end du vil det lege. Der er et vers i Bibelen, som jeg jo selvfølgelig lige har citeret, så jeg ikke skal lukke Bibelen op på fuld øh, skærm, ikke? Der er selvfølgelig et vers, jeg har skrevet ned, som øh, handler lidt om jhs feltet hvor jeg jo først umiddelbart tænkte, jamen, det må da handle om manifestation, men så begyndte jeg jo selvfølgelig at tænke om, at det er selvfølgelig jhs feltet det her vers handler om. Så nu læser jeg det selvfølgelig, som jeg har skrevet det. Det er Matteus evangeliet. Og det er en, jeg kan ikke huske, hvad det er for nogle numre, der står ude langs øh, de her ting, de her kapitler i Bibelen. Men det var der sikkert nogle Bibelindier, der ved. Det skal vi ikke snakke om. Vi skal ikke snakke om religion. Vi skal bare lige snakke om det her, det her der står. Den, som har, skal få og få overflod. Den, som ikke har, for ham skal man tage end dog det, han har. Så det vil altså sige, at hvis du ikke har noget inde i dig selv, så vil selv det, du har i virkeligheden, blive taget væk fra dig. Ikke? Og det har jeg faktisk også oplevet lidt her de sidste par år, ikke? fordi jeg ikke lige har brugt tid på at manifestere rigtigt. Jeg har taget mig tid til at lære det ordentligt. Eller ikke lære det ordentligt, men at bruge det rigtigt. Øh, altså simpelthen at manifestere penge, det har jeg ikke haft tid til på grund af alle de andre ting. Og så kan jeg jo selvfølgelig se, hvad der foregår nu. Så derfor har jeg begyndt at bruge flet DNA i JHS-manifestationen også. Det er simpelthen et biprodukt ved det drømmejob, bliver bliver ved at manifestere. Hvad det er så end er for et drømmejob, ikke? Nå. Så hovedsagen er altså, at hvis du har noget inde i dig selv, som du så har ude i virkeligheden, så vil det ikke kunne blive taget fra dig. Så vil du få mere af det, du har. Men det der så er djævlen i detaljen ved det her vers her, det er jo selvfølgelig at gå ind og sige, jamen det kan godt være, at du måske ikke har et drømmejob nu. Eller overhovedet et job, ikke? Men du har en masse hornindføring, eller en masse mejerikopping, eller en masse anden sjovt stående, ikke? Jamen så har du jo faktisk også noget. Og det betyder selvfølgelig, at du vil få mere og en mere overflod, ikke? Så, det er simpelthen det hele JHS manifestationen baserer sig på, at det er simpelthen det her vers i Bibelen, som øh, siger et rigtig meget sigende omkring JHS manifestationen, simpelthen, simpelthen ham som har, han får mere, og ham som ikke har, han får taget alt det, får taget alt, også det han har, og det er jo selvfølgelig et godt vers at bruge til JHS feltet, fordi at det jo selvfølgelig bekræfter mig i, at JHS feltet, det rent faktisk er rigtig, rigtig kraftigt, øhm. Jeg har jo hele tiden vidst, at det JHS og absorberingsfelt der, det rent faktisk virker. Men jeg har ikke vidst, hvorfor det virker. Eller hvor kraftigt det rent faktisk er, det her værktøj. Men det er faktisk rimelig okay kraftigt. Så vil jeg selvfølgelig spørge. Øhm, nu når jeg har fundet den her bibel på et bogudsal her i weekenden op i Viborg. Der var jeg oppe og finde et bibel og nogle andre mystiske bøger. Men jeg tror faktisk, det er biblen, der er mest interessant her. Ikke fordi jeg er religiøs, og ikke fordi jeg har nogen religiøse holdninger, men fordi at Bibelen måske bare er en, en af en kæmpe stor bog, der handler om manifestation. I hvert fald hvis man kigger sådan på det. Altså nogle af de her vers, man har oversat, de kan jo betyde tusindvis af ting, hvis man kigger historisk på det, eller analytisk på det. Ikke? Så derfor er det jo selvfølgelig lidt klart, at man kan manifestere på den måde. Men det værste, det, det fortæller altså, hvordan jeg manifesterer med jhs -feltet. Og det fortæller også, hvordan du manifesterer generelt. Men jeg føler faktisk, det værste, det er, det er myndet endnu mere på jhs -feltet. Derfor sker der mig jo selvfølgelig lidt i øjnene, når folk de begynder at bygge de her generatorer. Fordi jeg jo umiddelbart vil sige, det er fup. Med mindre at processen i at bygge den, simpelthen er en bøn om at få gratis strøm så er det jo selvfølgelig klart, at så vil det jo virke, fordi det er en bøn om at få gratis strøm Bingo. Og det er derfor, jeg ikke kan få det lort til at virke, fordi jeg er alt for kritisk i forhold til det. Øhm. Jeg tror simpelthen ikke nok på det, og derfor virker det ikke. Jeg troede engang på det, og så fik jeg også relativt mær mærkelige møleresultater, men de er begyndt at blive mere og mere almindelige efterhånden, som jeg er begyndt at blive mere kritisk over for det. Så ja, det første kredsløb af de her kredsløb, ja, det kan selvfølgelig være fup-kredsløb, øh, som simpelthen er lavet for sjov, måske, eller et eller andet, der så lige pludselig er blevet boom på YouTube. Det næste kredsløb er måske også få, men lige pludselig begynder de kredsløb, som bliver lagt ud at virke mere og mere realistiske, fordi det simpelthen er manifestationer i sig selv. Øhm, og det er jo derfor, jeg egentlig går ind og siger, jamen, lad os da prøve at kigge lidt om bag facaden med, hvorfor at de laver alle de her komplicerede ledningsføringer. Er det simpelthen en bøn om at få mere strøm? Og jeg tænker faktisk, at jeg bygger noget lige om lidt, øh, når jeg er færdig med videoen her. Hvor jeg prøver at efterprøve, om man rent faktisk kan bede en bøn om at få noget. Og at man så får det. Ikke? Så det tænker jeg selvfølgelig, at begynde begynder at bygge et eller andet, hvor jeg så prøver at efterligne det her med at, med at bygge processen, det simpelthen af bønne. Jeg ved godt, det er en omvej i forhold til manifestation, men simpelthen for at prøve at se, om jeg rent faktisk har et manifestationsværktøj, der er endnu kraftigere, end det man normalt ser. De ting med VG, VG siger I vil se at gå i opfyldelse, tror jeg, sådan umiddelbart ikke. Det er min opfattelse. Jeg siger selvfølgelig ikke, hvordan den sidste del i opfyldelse, men jeg tror, det er sådan, det forholder sig. I vil se, er måske på, også på vej til at gå i opfyldelse. Den her gang, der har jeg simpelthen en følelse af, at det er ude af mine hænder, hvordan I vil se, går i opfyldelse. Men der er så mange ting for den drøm, der er simpelthen er begyndt at blive begyndt at manifestere sig. Jeg er begyndt at kunne se, at den vil gå i opfyldelse. Så det er altså ude af mine hænder, hvordan den vil gøre det. Men, og jeg ser jo tegn for loven om tiltrækning hele tiden. Så jeg er selvfølgelig godt klar over, at der er et eller andet på vej. der har været masser af bizarre mystiske ting her i dag. Og de sidste par dage og uger, Som jeg jo selvfølgelig forstår af loven om tiltrækning. Så. Det jeg prøver at forklare jer. det er jo selvfølgelig at. Ja. Jeg tror godt, man kan have en bygge noget. Et eller andet, og så er det bønden i sig selv, ikke? Det vil jeg jo selvfølgelig prøve at gøre her efter videoen, og prøve at bygge et eller andet, for at se om det er bønden i sig selv. Jeg har faktisk gjort det i 2020, uden at vide det. Nu vil jeg prøve at gøre det igen, for at se om jeg kan gøre det. Øhm. Det kan godt være, at jeg ikke bliver færdig med at bygge det her. Fordi det rent faktisk kræver tid at bygge sådan, sådan noget her, fordi det rent faktisk skal jern, jeg skal til at skære i. Og så skal det her gule og sorte tape selvfølgelig lige eller der skal noget lades tape på. Det var kun for sjov for en af mine venner, jeg gjorde det der. Men, jeg tænker rent faktisk, at jeg vil bygge noget ud for den her vks hornindføring her, som så skulle være bøn i sig selv, i forhold til det, jeg ønsker mig. I forhold til mit drømmejob, og hvad filen skal og så spille ind i den her bøn for. Jamen, det finder jeg nok aldrig ud af, skal jeg sige. Det finder I nok aldrig ud af. Jeg skal jo ikke bede om at blive netværkstekniker, så jeg tænker, at jeg piller telefonklokken af igen. Det tænker jeg lige at gøre. Men, jeg tænker selvfølgelig også, at der skal stigende på med nogle rækkeklemmer. Jeg ser lige, om jeg sætter telefonklokken på os. Det ser vi lige. Men de kloge kan måske regne ud, hvad jeg skal til at bede en bøn om, og hvorfor jeg monterer det, som jeg gør. I må have en rigtig god dag, og jeg håber, at I får brugt det her til noget, jeg fortæller, og får en bedre syn på, hvorfor folk de bygger de her sjove kredsløb, hvorfor nogle af dem virker, og nogle af dem til synlændene ikke virker. Fordi jeg er meget trænet i at spot-skjulte ledninger, og jeg kan også se, om en motor den kører, så man ikke kan belaste den, så, og, og kredsløbet dermed er ægte. Så I må have en rigtig, rigtig god dag, og jeg håber at I glæder jer til at se hvad jeg har gang i at manifestere. Hej hej.